I de næste 3 minutter vil jeg guide dig gennem min nye bog, Sous Vide håndbogen. Jeg vil vise dig, hvordan den er bygget op og hvad den indeholder. Sous Vide håndbogen er en praktisk opslagsbog, så du kan gå i gang med at sous vide tilberede enhver råvare lige med det samme. Sous Vide håndbogen kan ligge klar på dit køkkenbord, så du hurtigt kan slå op i den, når du står med en råvare, også selvom du aldrig har prøvet at tilberede denne råvare før, og du kan være sikker på, at resultatet bliver vellykket. For at komme dertil har jeg afprøvet, smagt og fotograferet alle de råvarer, som jeg har kunne finde i danske butikker. Det er blevet til 214 tilberedninger. Okse og kalv, gris, lam, vildt, fjerkræ, fisk, skaldyr, grønt og frugt. I Sous Vide håndbogen giver jeg dig mit bedste bud på, hvordan hver råvare klargøres, tilberedes og færdiggøres, og idéer til, hvad du kan servere til. Ikke så mange forklaringer og ingen teori, men lige præcis de praktiske anvisninger, tips og tricks, som du skal bruge for at få succes hver gang. Sådan har jeg lavet bogen. Når jeg er nået frem til den tilberedning, som jeg bedst kan lide, noterer jeg tid og temperatur. Så kommer mine noter om råvarer og portionsstørrelse. Så tager jeg billeder af resultatet og beskriver, hvad du kan forvente. Alle tilberedninger er blevet vellykket og gode, og nogle af dem overraskede mig endda positivt, og dem har jeg mærket med et plus oppe i hjørnet. Du kan se alle plusserne i indholdsfortegnelsen. Nogle tilberedninger er mærket med en stjerne. Det er dem, jeg anbefaler at starte med, hvis man ikke har arbejdet med sous vide før. Hvis du skal tænke på fødevaresikkerheden, er der en henvisning til, hvad du så kan gøre. Så kommer totaltiden, og den er splittet op i en opvarmningstid og en mørningstid. Opvarmningstiden er vist for den tykkelse, jeg brugte, det var 6 cm. Hvis du har en anden tykkelse, kan du måle den med den indbyggede lineal på bagsiden af bogen. Og slå den ændrede opvarmningstid op i bøfometeret, der er trykt på indersiden af omslaget. På siden er der også en mørningstid for råvaren, og her er der forskellig tid for okse og kalv. Hvis du vil sætte tiden eller temperaturen op eller ned, har jeg beskrevet de ændringer, du kan forvente. Forslag til, hvordan og hvor meget du kan brune, står nederst. Under billedet står forslag til, hvad der smager godt sammen med denne råvare. En tegning af en sovsekande betyder, at du kan finde en gratis opskrift på saucen eller sovsen i sauceguiden på sousvide20.dk. Sidst er der tips. Øverst cook chill, det vil sige hvor mange dage den tilberedte råvare kan holde sig på køl, hvor lang tid det tager at genopvarme fra køl eller frost, eller hvor lang tid man skal lægge til, hvis man tilbereder direkte fra frost. Nederst står der andre tips om f.eks. udskæring eller saltning, og hvis andre råvarer eller samme råvarer med andre navne kan tilberedes på samme måde, så står de her. I stikordsregistret bagerst kan det hele slås op. Alle de andre tilberedninger i bogen har fået hver deres side, der er opbygget på præcis samme måde, så du hurtigt og nemt kan finde rundt i bogen. Sous Vide håndbogen er på 286 sider. Her har jeg samlet mine bedste bud på tilberedninger af alle almindelige råvarer. Det er den praktiske, let tilgængelige håndbog til køkkenbordet, der garanterer dig et perfekt resultat hver gang. Ingen teori, kun praksis.